Anders Søndergaard, klasse 104, drejtøj. Ja, men jeg har valgt SWOT-analysen, og med SWOT-analysen, der kan du gå ind og kigge på, hvilke stærke og svage sider virksomheden har, og hvilke muligheder og trusler virksomheden kan stå overfor i hverdagen. Og når vi går ind og kigger på Steinway Sons, så kan vi se, at de har haft stor erfaring inden for eksport, da de leverer klaverfly til hele verden. Og det drejer sig både om Australien, Asien, Europa og USA. Og det kan også ses ved, at de har et hovedkvarter i Hamburg og et hovedkvarter i USA. Queens. Så har de stor egenkapital, det vil altså sige, at de har mange penge at gøre godt med. Hvis der skulle ske investeringer i forskellige ting, så har de en mulighed for at kunne gøre det, hvilket giver dem god konkurrencedygtighed og mulighed for at slå andre konkurrenter. Deres kunder er egentlig mest baseret på trofaste kunder, da det er folk med forstand på musik og forstand på klaver, der vælger at købe et Steinway & Sons klaver, da det er den der meget bedre kvalitet, og det er den der bedre lyd og alt det der. Derudover så har Steinway & Sons mange trofaste opinionsledere. De har blandt andet en kinesisk artist ved navn Lang Lang, som benytter sig af Steinway & Sons klaver rigtig meget. Lang Lang er en kendt pianist, som spiller til meget store klassiske koncerter. Og det gør så også, at de igennem det får en god reklame og en god omtale, når det drejer sig om deres produkter. Steinway & Sons klaver er det, vi kalder et unikt produkt, da de er håndlavet, og der er ikke et klaver, der lyder ens. Alle klavererne har deres egen sjæl, og det gør det helt unikt, og det gør det, altså kvaliteten er så høj, at det er et unikt produkt, og der er altså ingen andre konkurrenter, der laver noget tilsvarende. Det gør det meget fornemt. Så er det meget dyrt, og det er specielt, hvilket gør, at det symboliserer en status. Det får en status ved, at du køber dette produkt, og det bliver mere attraktivt af det, da det også ud af prisen kan se, at det her det er et specielt produkt, og det er ikke alle, der kan købe det. Steinway & Sons er så heldige, at de har loyale ansatte, det vil altså sige, at alle ansatte i Steinway & Sons lever og ånder for firmaet og vil det bedste for Steinway & Sons. Det vil altså sige, at alle føler den der gnist, som Steinway & Sons står for. I svage sider, der har Steinway & Sons mange omkostninger, da de bruger dyrt materiale, de bruger nogle bestemte forsendelsesmetoder, og de har mange små, da de ikke har nogen fabrikker og sådan noget, så har de mange folk til at lave nogle enkelte ting. Og det er blandt andet også en svag side, at de har en lang bearbejdningstid. Det tager lang tid for dem at lave et klaver, da alt skal finpudse, og alt skal laves af en mand, og så en anden ting skal laves af en anden mand. Det gør, at tiden bliver meget svær, og omkostningerne vil stige rigtig meget. Så er det også en svag side, at Steinway & Sons har valgt ikke at ansætte nogen kvinder
Og grunden til, at de ikke har det, det er fordi, det hedder Steinway Sons. Men det er en svag side, da mange nok vil kigge lidt skævt på dem, da det er en smule mandsjuvenistisk, at kvinder ikke skal være i faget og så videre og så videre. Muligheder. Der er stadig meget stor interesse for flygel og klaver i verden, og det mener man, at vil fortsætte altid, da det er noget andet. Det er noget andet end keyboard og elektronisk musik. Det er en bedre lyd, og det er en original lyd, hvilket der stadig vil være meget stor interesse for. Det kinesiske marked vækster, og det betyder mange flere rige kinesere, og det betyder, at mange flere kinesere har råd til at købe et Steinway & Sons klaver eller et flygel. Og da de er over 1 milliard i Kina, vil det jo give en masse nye kunder til firmaet. Så er der stadig stor interesse for klassisk musik, hvilket Steinway & Sons går meget op i, og det vil selvfølgelig også skabe større interesse for deres produkter. Trusler. Finanskrisen har været en stor trussel og er en stor trussel for Steinway & Sons, da deres klaverer og produkter er meget dyre. Det vil altså sige, at der kan være kunder, som vælger at prioritere det fra, og så hellere købe noget, der er mere vigtigt. Og det vil altså sige, at de taber altså penge på finanskrisen, plus at deres omkostninger er så høje, samtidig med, at de får en færre indtægt. De får færre indtægter. Så er de konkurrenter, og det er konkurrenter såsom Yamaha, og hvis man kan beskrive dem som konkurrenter, så er det konkurrenter såsom Yamaha og sådan nogle, som kan levere et produkt til meget billigere penge, og derfor vil folk nok hellere i nogen grad prioritere det mere end Steinway & Sons. Som nævnt tidligere, så har Steinway & Sons meget dyr arbejdskraft, og det vil sige, altså de har mange folk til at gøre bare en enkelt ting, altså det vil sige, de bruger ikke nogen former for elektronik eller noget samlebånd eller noget, da det hele er lavet i hånden, og det gør det altså meget dyrt for Steinway & Sons i lønninger og omkostninger generelt. Det var alt.